Det næste begreb, jeg vil gennemgå, er sekvens. Sekvens er egentlig meget simpelt. Det er, at noget skal gøres i en bestemt rækkefølge. I kodning der er det en simpel kontrolstruktur til at udføre en liste af sætninger i en bestemt rækkefølge. Det lyder meget indviklet. Det er det ikke. Hvis du nu tænker på din hverdag, så har du også en sekvens om morgenen. Det er en rigtig god idé, at du tager bad, før du får tøj på. Det er også en god idé at spise morgenmad, børste tænder og låse hoveddøren i den nævnte rækkefølge, inden du går ud af døren. Hvis du byttede om på rækkefølgen her, så vil du i hvert fald give dig selv en masse bøvl. Til højre. Der kan du se en sekvens. Sæt tekst ind, lav sætningsskift, sæt tekst ind igen og lav sætningsskift. Og det her flowdiagram vil jeg gerne prøve at genskabe inde i AppLab. Lad os prøve at kigge lidt på en sekvens inde i mit online projekt, der hedder Basiskodning. Du kan få adgang til mit projekt ved at gå ind i AppLab og søge på basiskodning. Nå, jeg har en sekvens. Når jeg klikker på knappen, så vil den både tælle antal klik, men samtidig så vil den også skrive noget inde i tekstfeltet. Jeg prøver at klikke, så tæller den, jeg har klikket én gang, og der står noget vrøvl herinde, du har klikket på en knap igen, og jeg klikker én gang til, og sådan kunne jeg fortsætte. Godt. Lad os kigge på koden. Over til højre. Der kan du se, at øverst der har jeg defineret en variabel, dengang en y-variabel, og jeg har også defineret en tekstvariabel, sådan to anførselstegn der. Det betyder bare, at den er tom. Du genkender sikkert den der set tekst LBL antal klik, label antal klik, det er der, hvor tallet i øjeblikket 3 står inde i. Når jeg så klikker på knappen BTN klik, som jeg har musen over i øjeblikket, så vil den skrive inde i variablen tekst. Den vil skrive det, den vil sætte variablen lige med det, der er i forvejen, plus først sætningen, du har, så sætningen backslash n, det betyder simpelthen linjeskift, og så kommer der en ny tekst, klippet på en knap igen, og backslash n. Og til sidst, så vil jeg sætte teksten, det der er sket, det vil jeg sætte ind i tekst, i tekstfeltet text area 1. Så det her, det er et eksempel på, at tingene skal gøres i en bestemt rækkefølge. Jeg lægger tingene til variablen tekst i en ganske bestemt rækkefølge, og til sidst i min ganske bestemte rækkefølge, der bruger jeg kommandoen set tekst, sådan så tekstfeltet, der inde bliver lige med det, den tekststreng, som det hedder, som jeg har opbygget.